Thailand. Ja, det er. Kan du mærke det på varmen? Hvorfor er det så varmt? Thailand, ja. Lige da man kommer ud og skyder, så grader det bare. Vent 10 morgen, solen kommer op. Det regner. Men der er ikke noget, der regner. Og husk at holde fast. Ja, ja. Frederik. Husk at holde fast. Der er ikke rigtig nogen dør i derovre, vel? Ja, hvor? Det er som om fjederne gik på. Var du lov? Ja. Nej, det kan jeg godt huske. Jeg kan ikke lige sætte